Lop, bop, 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 bop. Ja. Jeg er sådan et allergisk over for uddannelse. Ikke sådan, altså, jeg forstår, altså, du ved, hvis der er nogen, der skal operere med hjerte, så synes jeg, det er meget fedt, at de uddanner hjertekirurg. Det, det hjælper nok lidt, ikke? Det hjælper nok ja. lidt. <laughs> Men altså, hvis der er nogen, der skal, hvis skal købe et skal produkter, eller der er nogen, der har en kreativ idé, eller noget, så mener jeg ikke, at nødvendigvis, at Altså, det, jeg er meget enig i at jeg sige, at for mig, hvis vi skal ansætte nogle sønderlandske mennesket eller personen en kompetencerne, og kompetencerne, det, det er jo det, du klarer på det, det er jo det, du tillader ofte. Mm -hmm. Hvor personligheden er jo ofte svær at ja. bøje eller ændre, eller forme på, ikke? Så det er jeg det er meget enig i. Ja. Men ja. Mods, modsat, både Mikkel og jeg har jo sådan lidt, vi, vi læste den HA, almindelig sådan en, øh, en, en erhvervsmæssig øh, baggrund, ikke? hvor det giver jo stadig en ballast, når du skal drive en forretning, ja. en forretningsforståelse. Ja. ja. Jamen, Kasper Dissen. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Du har ikke din bror med i dag. Der var ikke, nej. Nej. Der var ikke. Vi fik aftalt, at det blev en, en solotur i dag i Lydets podcast. Jeg tror, det er bedst. <laughs> <Ja>. <laughs> Fedt, hvordan er I sammen, I to? Ja. Men, har, mange kan nå brødreforhold, og så når man tager tvillingeforhold, så skruer du bare lige en lille smule ekstra på. Ja. vi er jo sammen hele tiden. Skal ja. til at sige, jeg ser min bror, min tvillingbror Mikkel, mere end jeg ser mine børn og min kone. vi er, vi er jo sammen fra, fra syv om morgenen, skal jeg sige, til, til sidst på eftermiddagen. Så spiller vi golf sammen, vi spiller paddle sammen, så vi har været vant til at lave alting sammen hele vores liv. Ja. Så på den måde er det jo et ret unikt forhold. Øh, hvis man nu sagde, at vi skruer ekstra på, hvis du kender et brødreforhold, så ved man også, at det er konflikter. Ja. Det er diskussioner. Øh, og det er går også kampe, eller det, der ka, kan ligne det. Og det skruer også bare lige op for, når det er, når det er sådan en tvilling af forhold. Det, det, man bliver lidt mere af det hele. Du virker ret rolig. Så, altså, slås I virkelig? Jeg siger, vi, vi, har vores kampe. Okay. Det har vi. Jeg sige, vi. vi, fandt nok ud af på tidspunkt, det der med at, at slås, det, det hang ikke, ikke, sammen med at drive en forretning. Og kollegaer på kontoret og rende og, øh, og slås. Men det, jeg vil sige, det, det, er nok også vores største styrke, at man skal drive forretning sammen og være direktør og dele den her rolle som direktør. Vi deler direktørrollen i dag, Mikkel altså, vi har hver vores øh, afdeling af vores ansvarsområde med direktør som en CEO, af betegnelsen ikke, men, men direktør. Og det gør jo også, at vi er nødt til at blive enige. Skal vi skal vinde en omkring retning, strategi, vejen derhen, men vi er også altid rygende uenige. Så jeg tror, den er sådan, det der brødreskab, det der, man, man er uenig af natur. Der er sgu ja. ikke noget, Mikkel han siger, som jeg er udgangspunktet er enig i. Jeg, ofte er jeg bare uenig for at være uenig, for at være irriterende. Men, men det i sig selv, det jo, gør vi så også tvunget til at blive enige. Så vejen derhen er ofte lang og med mange diskussioner, så ofte bliver afputtet, altså beslutningen truffet ud fra en, en lang diskussion. Det er vel også det, at man finder ud af spændende nye ting i uenigheden. Altså hvis alle jamen, bare var enige hele tiden, så ville det være sådan et... helt enig. Altså, jeg plejer at bruge eksempel. Jeg kan huske, da jeg startede på min kandidat, den droppede jeg ud af på Aarhus Universitet, der havnede med en ny studiegruppe med, med fire andre i jævnaldrende, og, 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 det var nyt, og jeg er sådan lidt person er jeg lidt introvert. Så sådan, når der var en eller anden, vi skulle omkring, hvad skulle overskriften være på den, på den her opgave, eller hvad skulle sådan omdrejningspunktet for opgaven være, så skulle man blive enige. Og der var det bare nemt bare at, og, og nikke, hvis der var en, der havde en god idé. Så det var en god idé, og så taler man med i den. Det, var, det er egentlig svært at stille sig op og sige, at du idé. Ja. Vi skal i en anden retning. Det, ja. det, er svært at tage den beslutning, men, men når du er tvilling eller brødre, så er det sådan per natur, at din holdning er, at det, du siger, der, det må være forkert. Ja. Fordi det er det, det, og det. Du finder på modargumenter. Så jeg tror, det der med, at du, du natur har lyst til at udfordre, det er egentlig meget sundt. Men Kasper, hvem er det, du er? Altså, jeg tænker, folk kender dig måske umiddelbart lidt fra, fra tv, hvis man ser sådan noget som Løvens Hule, fordi der var, du, der var dig og din, din bror jo med Præcis. en gang for nogle år siden. Præcis, det var vi. Det var sæson 6, det var 2020. Det, det blev tv-transmitteret den 16. januar 2020. Og det var med uh, virksomheden, dit ord? Præcis. Jeg, som jeg, er, vi stadig har. Ja, jeg ja. er jo egentlig founder, sådan det pænt hedder, eller vi stiftede en uh, urbutik, Mikkel Eje, tilbage i 2014, mm. der sælger ure online, de mm. DK, vi droppede det der DK, da vi startede med at sælge på og dag hedder vi bare dit ur. Ja. Og, øh, og den har vi egentlig drevet siden, dengang, som et hobbyprojekt. Så jeg har altid gået op i ur, jeg mm. haft en passion for ure altid interesseret mig for ure Og det har altid været meget af de sådan mekaniske, automatiske ur. Jeg øh, har haft nogle rolex ure nogle mega ure og drømt om noget ivc og Chechelle Kult, og nogle forskellige... Du snakker russisk for mig lige nu, jeg, jeg, jeg ved ikke, Men, jeg... <laughs> <den der> <laughs> <laughs> Men det er. sådan, det var charme-miverne, det var den mekaniske, som differencierer sig fra noget, der er batteridrevet. Ja, jeg, så det jeg forstår passion. Ja, det gør jeg. og det havde vi, ja. og det har vi. Ja. Øhm, og så på et eller andet tidspunkt, så købte vi nogle billige uger hjem fra Kina til privatbrug. Sådan automatiske uger til 500 kroner, 600 kroner. Øhm, fordi vi syntes, det blev for dyrt at gå med et... Øh, et Omega-ur, og det blev også for kedeligt at have det samme uge på hver dag. Ja. Jeg tror faktisk, Michael havde mig på en bytur herover i, i København. Det er faktisk et meget godt eksempel, hvor han havde kommet hjem fra, fra Heidi's, og, og ordnede på hotellet og vågnede op dagen efter og havde mistet sit uh, Omega uh, Speedmaster pro i sådan en Rose Gold, så sådan forholdsvis dyrt ur. Ja, uh, hvor mange penge er det? Jeg tror ikke, at den gang kostede det 50 måske. Okay. Og det er jo nok mere i dag, uh, væsentligt mere i dag. Men, Hvad er det er i dag? måske 80 90 vil jeg gætte på. Oi. Jeg har faktisk ikke så styr på, øh, på lige præcis den kollektion, hvordan den har udviklet sig. også Rose Gold, er sådan en lidt mere speciel farve. Mm. Men, øh, men det, det, han gik sådan til Heidi's den efter, det var også en, der havde efterladt det garderoben. Jeg egentlig synes er ret unikt, at der, der lige en om bare du mega op det er i en kategori. 50 løg. <løg> præcis. det har så fået flækket glaset og skulle lave glasset, og det har han ikke til. Altså, vi havde, ikke, vi har jo mindre et studie op dengang, og, og, og boet til leje. Man havde ikke lige penge 6.000 at bruge på, det, at få skiftet glas. Jeg tror, det er sådan en åbenbaring for, at man, men passede måske lidt mere på sin ure derfra. Man havde ikke lige sur på, når man skulle i byen, og man, man passede lidt mere på det. Så blev der sådan noget ur, der bare stod hjemme i, i skabet i en garderobe. Ja. Så det var sådan en startskud til at sige, at vi skal, vi skal have en ur, man har lyst til at bruge. Og man skal også have mulighed for at skifte et ur, som ikke er det samme ur på hver dag. Så vi købte de ur her til 500 kroner. Mm. Og øh, kun til, til os selv og til, til, til brug. Men så er der nogle kammerater på studiet og gode venner og noget familie, der spurgte næste gang, køber hjem fra Kina, kan I ikke købte med til os? Og så købte vi et par stykker med. Og, mm. Så tror jeg der i 14, at vi kigger på hinanden og sagde, vi skulle ikke starte en webshop. Og der downloadede vi plugin til WordPress, og så byggede vi en webshop, og fandt en eller anden udvikler, der ikke kunne hjælpe os med betalingsløsning op. Og så var vi online med 50 uger i sortiment. Vi købte hjem for, vi brugte faktisk 50.000 på at købe varer hjem. Og okay. så startede vi op som et, et hobbyprojekt. Ingen ambitioner, ingen mm. strategi, ingen plan for, hvad det her skulle ud, og det var, at vi studerede på det tidspunkt. Så det var, det var planen, det var, at vi skulle studere og læse færdigt, og finde ud af, hvad, om vi skulle være lønmodtager, eller hvad der skulle ske efter. Så det var bare et studiejob, et, et hobbyprojekt. Første salg, kan I huske det? Første dag solgte vi tre uger. What? Det var helt vildt. Hvordan, hvordan det? Jamen, at vi startede med, med Facebook og lavede en konkurrence derinde i dagen, inden vi fik varerne hjem. Og, og, jeg tror også, ærligt, jeg kan sige, at vi er nogle af de første til at lave influencer marketing i, i Danmark. Okay. Vi havde, øh, dengang var det, der var en, der hedder Hoffe, som var YouTuber, der var startet på. Det var ja, Facebook. Daniel, det var der, ja. lige præcis meget Facebook. I hedder Spørg Kasper, Ja, øh, som også var meget. De, de skulle bare have et ur for det. De okay. kunne, og så lavede de jo flere videoer og content, både på YouTube og Facebook. Og, øh, og det var jo dengang, man influencer ikke vidste, hvad, hvad varen var værd og hvad den kostede. Og de kunne skabe sindssygt mange selv. Ja. Øh, nogle af de første sange, Paradise, der kontaktede de her paradisår og lavede aftaler med en Boris, som, øh, som lige havde en million følgere på Instagram. Og okay. han skulle måske have 5.000 kroner for fire opslag og nogle videoer og noget YouTube. Og, så det var sådan. Det var, det var ret vildt for os dengang. I dag så... Det er jo håbløst. I, dag så er det en halv million, ikke? <laughs> ja, altså. præcis. ja præcis. Altså, men vi har også en af de første virksomheder, der ser på Facebook. Okay. Så jeg kunne faktisk huske, at vi blev kontaktet af Facebook på et tidspunkt, hvor de synes det kunne være interessant at høre, som vi ikke ville starte Facebook, altså Facebook Marketing på, og tilbyde andre hjælp. Okay. Det foreslog de simpelthen at, at gøre. Så det var sådan ret blue ocean, det her sådan so me influencer-marked, det var, det var nemt at gå til. Ja. Der var ikke så stor konkurrence. Og det, det turde vi. Vi turde hukke til. Vi turde godt bruge 5.000 kroner på en eller anden influencer. Vi turde godt bruge penge på at markedsføre os på, på Meta. Så vi var ret hurtigt i gang med at, at lave markedsføring. Mm. Så vi havde et ret vildt start med salget, og, og startede ret godt, godt for land. Det var også en god start, når man begynder at sælge fra altså for starten af, fordi selv, mm. man, der er ligesom hurtigt et proof of concept. Det er det, jeg har. Du ved, når jeg starter noget nyt ud, så det første, jeg leder efter, det er proof of concept. Ja. Så jeg er ligeglad med, med hvor mange visninger, eller tal, eller whatever, eller sådan, sådan nogle ting der. Jeg sætter mig et mål, og så siger jeg, okay, mit proof of concept skal være det her. Og for eksempel med min podcast her, der var det, at jamen jeg vidste jo godt, at, at på et tidspunkt, så ville jeg godt have nogle sponsorer på. Ja. Så at der kom mange lytter og sådan noget, var super fedt. Jeg gjorde, jeg gjorde det også meget for mig selv til at starte med. Det gør jeg også stadig. Men... Et af mine proof of concepts for at jeg vidste, at det var noget der var sustainable og noget jeg kunne blive ved med, fordi på et tidspunkt så skal man jo tjene penge på et eller andet. Klar. Det var det første sponsor kom. Ja. Der var jeg sådan okay, og der var jeg, og det var det var rent faktisk først efter otte måneder, at jeg havde første sponsor. Så jeg blev ved i otte måneder ja, det er vildt, nej. uden at have mit proof of concept, men da det kom, så var jeg sådan, fordi jeg vidste den var der, jeg vidste det lå derude, hvis man bare blev ved med at compounde sin indsats. Hvem var hvem var første sponsor? Øh, første sponsor det var jeg tror da rent faktisk, det var loyal, Okay. Altså sådan ret, ret stort. Ja, Æ, men, men alt for billigt. Men, ja. men, <laughs> <laughs> men, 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 ret stort. Der er sådan, wow, så er der sgu proof of concept. Og nu skal jeg, nu skal jeg finde ud af, hvordan jeg, hvordan, hvordan jeg fortsætter det her. Så, så, det er jo fedt at have det her proof of concept, ikke? Ja. Jeg synes, det er interessant det der med, med de mål, man sætter sig. Ja. Og hvad det er, man vil opnå. Jeg tror egentlig, vi har arbejdet meget med det historisk med vores forretning. Det er at være relativt ens målsætning. Ja. Så det er selvfølgelig interessant at spørge dig til, hvad, målet er nu. Man kan sige, at, som samling, da vi startede vores webshop, var målet bare at, tjene penge ved siden af studie. Altså ja. det var at, at have en indkomst ved siden af et studie. Det var, også fint mål. Basically, det var det, det handler om. Øh, og det nåede vi ret hurtigt, at vi kunne godt øh, trække lidt ud. Øh, det var små ting. Jeg tror, vi trak 5.000 ud til os hver måned. Altså, det var nok. Det var målet i sig selv. Ja. Så det med at have nogle relative mål om, omkring, hvad er det næste milepæl? Det øh, for selvfølgelig kan vi alle som drømmer om at bygge noget, der skal omsætte for 100 millioner, eller 500, eller en milliard, men men jeg tror meget på at være relativt målsætning. Tag de små mål først. Ja. Jeg læser Arnold Schwarzeneggers nye bog i øjeblikket. Ja. Jeg var lidt nervøs for, at det blev sådan en uh, lidt klichéfyldt actionheld. Uh, uh, med med quotes og sådan noget. Ja. Og det er den også lidt. Okay. Men selvfølgelig, hvis man kigger på en mand som ham og hans karriere, så, så har det sådan et, så, så, sætter du dig bare ned, og så lytter du til, hvad han siger, ja. eller, eller, læser, hvad det er, han skriver. Fordi at, ja. Og det er meget simpelt, det han skriver, men der er sådan nogle gode ting i den. Og sådan en af de ting, han skriver, det er bare, tænk stort nok. Ja. Altså, det er, et af, det er et af kapitlerne, think big. Ja. Altså, fordi jeg har altid haft det problem, at jeg kommer til at tænke, jeg kommer til at få små mål. Ja. Ligesom det med, jeg skal bare tjene nogle penge, skal bare lige tjene 5.000, og så er det mit mål. Og når jeg så når det ret hurtigt, mm. fordi, hvilket I jo også gjorde, så står man der, fuck fordi det, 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 er sgu svært at sætte mål. Altså jeg har svært ved at sætte mig og sige, hvad skal mit mål? Lige nu er jeg rent faktisk i en periode, hvor jeg, jeg, ved sgu ikke helt, hvad målet er med den her podcast. Og det generer mig. Og er det, er det noget, har I sat jer nogle store mål, som I kan gå efter? Jeg, synes, altså jeg tror meget på, at siger, at drømme stort. Ja. Men så tror jeg også på at starte småt, og så scale fast. Ja. Så vi, at man, når vi åbner en ny marked nu, når vi Polen og Frankrig nu her med et par uger, vores ambitioner i starten er små. Ja. Det er de virkelig. Og vi vil gerne starte småt, men så tror vi på at skalere hurtigt. vi, har en, vi har en mål om at omsætte for 600 millioner okay. 600, øh, til 2028. Så det er, sådan, så det er stadig et, et mål, et mål? Et, det er, ja, og det er sådan en strategi mere, end det er måske et mål. For det er jo ikke sådan personligt for mig, at det ikke måske det, der er vigtigt. Nej. Det er ikke nødvendigvis, at der står 500 millioner eller 600 millioner. Det er ikke nødvendigvis, hvad der er på bundlinjen, men, men det er sådan et mere strategisk mål. Ja. Og så er det, sådan, det, du også snakker om, det er måske, hvad, med, hvad drømmer med om og hvad er det, du gerne vil opnå. Ja. Men jeg tror generelt har det nok været nøglen til, at vores succes har været at lige så snart, at vi har været tæt på, og indfri det, der var målet, så vi sat et nyt mål. Mm. Så jeg kan stadig huske, da vi, da vi leverede vores årsregnskab for 2021, som var et, et, pænt, jeg tror, det er jo ikke nemt. det kan man slå op. jeg tror, vi lavede 21 millioner før skat. Det faktisk, mm. jeg, jeg kan ikke huske beløbet. Men, øh, men der var ikke nogen mærke med, jeg var tilfredse. Vi var, altså, det ikke sådan, der var ikke poppet champagne og et givet high five. Det var ikke satte sig ned sammen med sine forældre og spiste om bordet og sagde, lykke, i klarten. Vi var bare, hvordan når vi 45 næste år? Ja. Det var bare videre til næste mål. Ja. Og, og, det tror jeg, det der konkurrencegenet er ekstremt vigtigt, at inden du indfrier at du så sætter dig et nyt mål. Så mm. hvis du bruger en professionel fodboldspiller, hvad for nogen, der har succes, lad os bare tage Messi. Det kan godt være, at han har mål om at score 50 mål i sæson, men hvis han kan se halvvejs sæson, det her, det skal nok nå, så, det, så skal han sætte sig et nyt mål. Og det har han jo altid været god til. Ja. Eller relativt også i forhold til sine konkurrenter. Ja. Hvis Ronaldo er på vej mod 50, så er han jo nødt til at stræbe efter 75. Mm. Så det tror jeg, det betyder enormt meget, at man sætter nye mål ind, men er tæt på at indfri dem, så man er sådan relativ, som ikke har den der, vi har den fandme, nu skal mm. vi fejre det. Men det, det med, men det er jo mål, men jeg kan også godt forstå, at det er monetære mål, for jeg ja. kender det fra mig selv med, ja. med, min, med min anden, med min virksomhed, jeg har haft, som jo lige er blevet gazelle igen. Det er helt mærkeligt, efter ja. jeg har lukket den lidt ned nærmest, ikke? og så får man sådan ja. et gazellebrev. Tillykke, du kan <laughs> sælge igen. <laughs> er min... Åh, mærkeligt, du ved, fordi ja. jeg, er sådan, jeg har ingen ansatte mere. Og sådan nej, nej. Men tak for det. Øhm, men jeg kan godt forstå det med, at man sætter de her monetære mål, fordi det er sådan meget håndgribeligt. Det er også derfor, jeg tror, at når en virksomhed bliver stor nok, Mm. Når man begynder at kigge på halve milliarder, eller man ryger i tre millioner millionomsætninger, mm. at man så også begynder at sige, hvad er vores tagline? Ja. Hvad skal vi gøre for samfundet? Hvad skal, altså, ved, fordi der er økonomi nok til at have nogle ansatte, der kan sidde og lave sådan noget der, ikke? Præcis. Så ISG, og det, det, det fylder mere men jeg kan ærligt sige, for mit tilfælde, sådan lavpraktisk, nu har vi ikke en stor virksomhed, vi er sådan en SMV, altså vi er en lille mellemstor virksomhed. Ja skal helt ærligt, det er jo ikke det er jo ikke noget, der fylder på vores strategiske agenda, det er jo ikke, hvordan vi, øh, vi skal med til at redde verden. Nej. Vi vil gerne gøre, hvad vi kan, inden for de rammer, vi har, men vi sætter jo hverken hele eller halve millioner ind til at, at gøre noget ekstra ja. Vi, Nej. Vi gør det, vi kan med de redskaber, vi har, ja. samtidig med, at vi stadig har mulighed for at opnå vores overordnede mål, og sikre, at vores ansatte, de kan beholde deres job, og de kan få øh, den løn, de fortjener, og det er jo der, man starter. Ja. Når du så bliver så stor, at du, som du siger, at, at, bundlinjen, om der står 4 milliarder, eller står 1,8, men så er du der, at du begynder for alvor at investere i, ja. i, i, nogle andre parametre. Ja. Er det for svært at være iværksætter i Danmark? Det, jeg har altid haft svært at svært på, at svare på det spørgsmål. Der er også en, der spurgte mig, gør, gør staten nok, gør, øh, gør, vi politisk nok for iværksætter? Jeg synes, jeg, jeg lever den virkelighed hver i. Ja. De rammer, vi kender, de præmisser, vi har. Så det er jo lidt, hvis, hvis du spørger mig, hvordan er det at være tvilling? Men ja. jeg kender jo ikke andet. Jeg kan ikke svare dig på det. For jeg har kun været i tvilling. Jeg har kun drevet forretning i Danmark. Jeg kan godt komme på nogle ting, man måske kunne gøre anderledes, men, men, for at være ærlig, det er ikke noget, jeg ser på. Jeg kunne aldrig finde på at bruge det som en undskyldning. Jeg, kunne aldrig brug... jeg har også svært ved at se, hvad der skulle gøres anderledes. Men altså, skal det, jeg, jeg, har da sådan et... Hva, hvad siger skal, du? Skal, men skal det ikke også være svært? Fordi at... Ja. Du ved, det er jo også en, en, fejlsikring mod, at enhver bare kan få en eller anden halvdårlig idé, og så ende med en, en regning til, ja. til, staten på 80.000 kroner, fordi at man har dummet sig, ikke? Og, og bliver insolvent, og ikke, ikke, ikke ja. kan betale sin, sin regning. Altså, du ved, Altså, jeg tænker, at iværksætteri må vel først og fremmest være et fucking godt produkt, der passer i et marked, der har brug for det her fucking gode produkt. Og så, og så kunne finde ud af at styre omkostninger. Altså, det, det må vel være... Ja, og så vil du sige, at du siger et godt produkt. Jeg har altid været advokat, for jeg tror ikke, jeg tror faktisk ikke, produktet er så vigtigt. Nej. Jeg tror, at passionen og noget vilje, og er rigtig, den rigtige motivation bag, det betyder mere. Jeg tror også, at du kan starte pizzeria i morgen med den samme pizza som naboen og levere en god forretning, hvis du har passionen for det, vil det nok og har drevet nok. Nu er det, mm. jeg synes, det er et dårligt eksempel, men vi har jo ikke, opfundet, vi har jo ikke opfundet en dybt til lakken. Det er godt, at vi startede med at sælge mekaniske og automatiske ure i, et segment, der ikke var så mange andre, der gjorde, men der gik to år, og så solgte vi de samme produkter som alle andre i vores mm. branche. Yeah. Vi havde bare, hvis jeg skal sige det som vi havde måske lidt mere passion, lidt mere drive, lidt mere vilje, lidt mere risikovillighed. Vi ville det lidt mere end de andre. Vi lagde lidt flere timer, vi løb lidt stærkere, og så vandt vi markedet. Hvor kommer det drive fra? Jeg, tror, jeg er tilbage til, jeg tror bare, det er det her med, med konkurrencelementet. Det, det, er at slå de andre. Det er ikke så meget, det der, for det er ikke så meget, hvor meget der er på bunden, eller hvor meget der er på toppen. Jeg tror, det handler meget om for os. Så vi satte nogle mål. Til at starte med var det sådan en, nogle små lokale spillere. Vi ville være større end ham nede i Vejle, der også der er en online butik, eller vi vil klare det bedre end den her mm. Og da vi så var tæt på det, så satte vi et nyt mål. Og nu i dag, der er det jo nogle helt andre spillere, vi tænker på. At Men hvorfor har I det konkurrencegen, dig din mor? Eller, det... eller har I det lige meget? Vi har det lige meget, og jeg vil sige, det, det er jo sådan de ting, jeg vil sige, det er en personlighed mere end det er en kompetence. Er det et er barndom, noget... eller er I blevet trynet, eller? Jeg tror det at være tvilling betyder noget for det, altså ja. vi må altid sammenligner os med hinanden, og gør det stadig i dag. Noget der er allermest for mig, noget jeg kan blive allermest frustreret det er jo hvis Mikkel er bedre end mig til noget så der er der en ting, der handler om, det er at nå ham og blive lige så god som ham. Ja. I lang tid har han været bedre som mig paddler, og han er det måske stadigvæk. Og det betyder bare, at så har jeg bare en ambition, så skal jeg spille mere paddle, end jeg på nogen måde har tid til, eller måske øh, har lyst til. Men ja. det handler om at blive lige så god, eller klart lige så godt. Så jeg tror, at det der konkurrencegen ligger også til brøderskabet. Mm. At man opbygger en, en relation, hvor man bliver tvunget ud i hele tiden at blive sammenlignet. Mm. Vi, er, vi har det samme gen, vi er jo enige ikke tvillinger. Ja. Det vil sige, at vi har egentlig som udgangspunkt de samme DNA. Vi er ud af det samme masse, på en eller anden måde. Så derfor er det, sådan, det er jo meget, du har en pirs, du har en eller anden, du kan, du kan sammenligne dig selv med, og du kan ikke undskylde dig fra det, hvis Læv, du er dårligere. Lad os sige, der kom øh, altså en af jeres konkurrenter, eller en eller anden stor virksomhed, og så øh, ringer til Kasper og siger, Hej Kasper, vi har øh, en kvart millioner om måneden til dig her, for at du øh, er direktør i vores virksomhed. Øh, kunne du tænke dig det? Hvad vil du sige til det? Altså, men til, geng til, gengæld, så har du en chef. Og til gengæld så har du uh, en bestyrelse, og du har nogen, der bestemmer over dig. Altså, det, lige nu synes jeg, det er nemt at svare. Det, lige nu er jeg et sted, hvor jeg er rigtig godt tilfreds, og nu snakker vi det lidt børn, inden vi kommer ind, og familie, ja. liv og balance i det, og ja, det fungerer super godt, hvor jeg er lige nu. Så mm -hmm. det svaret lige nu vil være ekstremt nemt. Det er svært at spørge om fem år. Jeg kan da godt nogle gange misundne, måske ikke direktør, men jeg kan godt nogle gange misundne et, et lønmodtaget job, hvor ja. du ikke skal bekymre dig. Ja. For jeg, ja, det er nok den største forskel, Mikkel og jeg, det er, at jeg bekymrer mig. Okay. Mikkel, han lever meget bekymringsfrit. Altså, det er sådan helt Der er meget lidt, der bekymrer ham. Du må ikke altså, ja, ja, Men, men det, det, er også igen, vi spiller godt sammen. Altså, jeg er jo sort til jer. Ja. ja. altså, hvis vi har to dårlige måneder, så er jeg klar til at kalde det. er var det. det. Så vi skal godt lukke forretninger. <laughs> og Mikkel, han, han indser det nærmest ikke. Altså, jeg er typen, der er først til at gøre om morgenen, det er at åbne vores erhvervsnetbank. Og lige ja. kigger, om der stadig står nogle penge, og om tingene ser fint ud. Og jeg tror, hvis vi ringer til Mikkel og spørger, hvornår han sidst åbnede netbank, så tror jeg, at det, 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 altså, jeg tror ikke, han er dem. Ja. Jeg tror, at det bekymrer mig ikke. Ja. Det skal nok gå. Så det tror at vi adskiller os mest. Så jeg, jeg, kan godt misse nogen, hvor man har et, et job, hvor man kan møde ind klokken 8 og tage hjem, når man løser sine opgaver, og ikke skal bekymre sig, ja. at det skal nok gå. Det er noget, der kan føle mest mig. Nu havde vi et svært år i 2022. Ja. Det havde et svært efterår så September og oktober var, var meget hårdt for os. Vi havde en forfærdelig omsætning og et, et, et tabt et, de to måneder alene tabte vi en 5-6 millioner på, et, på bunden. Okay. Æh, der så altså, jeg bare der på ansat og... Ja, så bare på driften. Bare driften. Ja. Det var øh, omsætningen, omsætten, der svigtede. Der var energikrise, og øh, folk skal spare. Forbrugertilliden faldt. Du kender historien om makroøkonomi, der var, ja. øh, der var en ny virkelighed. Ja. At, for mig, be, altså, jeg var enormt bekymret, og det fyldte ekstremt meget. Det gjorde det også for Mikkel men noget mindre. Altså det, det er forskellen. Og det der kan man godt sige tænke, skulle man ikke bare have været lønmodtager i stedet for? Skulle ja. man tage mod det der direktørjob i stedet for et andet sted? Ja. Øhm, men alt det forsvinder jo, når du så har nogle gode måneder, eller når du kommer i tanke om alle fordelene ved at drive din egen forretning, og, ja. og, at arbejde med noget, hvor du brænder for det. Altså igen, passion. Jeg, jeg, ikke, går ikke på arbejde. Det er, der er ikke noget work-life balance. Jeg adskiller de to ting. For mig er det det er samme. Altså, jeg, jeg, kan, jeg kan sgu godt lide at have på arbejde. Men man er jo også som iværksætter, når man er ansat, man er jo Altså, man er jo ansvarlig for andre menneskers løn. Altså, det, det er jo fucking hårdt, ikke? Mm. Altså, at du, du går på arbejde, og så hvis du ikke giver den skalle, så at, Eller hvis omsætningerne ikke bliver mødt, så er man nødt til at fyre folk. Vi fyrede ni fuldtidsansatte ved udgangen af oktober sidste år. Det ja. var første gang, jeg skulle opsige folk på baggrund af vores performance. Og ikke mm. deres. Ja. Ja, fordi at som, som chef er det jo altid ens eget... Det er jo slutligt ens ansvar, om det, det går ansvar. godt eller dårligt. Det er jo ikke medarbejdernes ja. ansvar, kan man sige. Vi har realiseret forkert, at de får advarsler og sådan noget, fordi de ikke passer deres arbejde, ikke? Altså. Nå, vi, vi har da fyret mange medarbejdere, kollegaer, på baggrund af performance. Ja. Men det er første gang, vi skulle fyre nogen på baggrund af vores performance. Altså, at de resultater vi har leveret som forretning, at, ja. at, at det er jo ekstremt hårdt at skulle sige farvel til dygtige mennesker på baggrund af, hvordan vi har præsteret som forretning. Ja. Altså, været nødt til det, for at sikre, at alle andre kunne have et job. Og det er jo det, man skal bruge. At heldigvis er de fleste hurtigt videre jobber. Når det, det er jo, altså, der er jo ingen tvivl om, at det er den rigtige beslutning at gøre. Det er jo forkert at holde på mængden for at prøve at sikre. Hvis så har alle et job, men så risikerer du så alle andre job også. Så hvis vi holder på det i, så kunne det være, at vi ikke havde løst med at levere et resultat. Ja. Nu leder vi positivt også til sidste år, og det er ligesom en god grund for, at vi kunne bygge videre på, på 2023. Mm. Men der er altid lidt, det er den der med, der er altid sådan lidt grønnere på den anden side. Jeg har jo selv været sådan lidt misundelig på folk, der har et, ja. et almindeligt arbejde og hvor man sådan er sikret en løn, og man er funktionær, og, og du ved, sådan, man, man kan være syg og, og, få løn for det og sådan noget. Det ja. var, sådan et, det var sådan helt, uh, what, skal man det? det? det kan jeg huske, da jeg skulle ansætte min første, ikke? <laughs> skal jeg tage i løn, når jeg er syg? Ja. <laughs> Hvad er det noget, ikke? Men selvfølgelig skal man det. Ja, ja. Men, men man kan så også sige, at jeg tror også, at der er, er, man kan sige, jalousi på, altså mod sådan noget, som os, som har ansat ja. Fordi vi har jo alverdens mulighed for at tjene rigtig mange penge jo også, kan man sige. Ikke? Altså, er meget større. Opsiden er meget større, men, men du kan også bare, ryge ned i en afgrund. Men der tror ja. jeg også, perspektivet er det, er for eksempel at leve i et land som Danmark. Altså, det er jo fedt, fordi at du kan starte et APS, det koster 50.000, og så kan du fuck totalt op, og så står du ikke rigtig med regningen, hvis, hvis det går okay. galt. Altså, så, så vi har også lavet et ret fedt system, synes jeg, i et land som Danmark, hvor det er, at, at du bliver grebet hvis det, er. det ikke går, som det skal. Enig. På, på, en eller anden måde. Så det gør jo også, at man burde jo egentlig være af natur være ret risikovillig, når man, når man bor i et land som Danmark. Men jeg tror bare, at per natur de fleste de er risikovers. De undgår ja. risiko. Hvorfor det? Jamen, det? Jeg har altid været rimelig risikovillig, og Mikkel har altid været meget risikovillig. Jeg husker, at vi skulle købe, øh, vi stod tilbage i 14, da vi havde haft succes med at, at sælge nogle af de her mekaniske kortsmændige og så fik vi tilbud om en brand, der hedder Danny Wellington. Ja. Som var... Du kan måske huske det. Det var i hvert fald kæmpestort i 15, 16, 17, 18 stadig ikke stor svensk virksomhed. Øhm, og der skulle vi ligge over der på 50.000. Og, og, vi havde måske lige omsat for de første 20-30.000, altså, og vi skulle købe kostpris for 50. Ja. Og vi var bare sådan, det, det var fedt fede det gør vi bare. Så må vi, går vi, øh, vi gik i lån og sparerbank bank dengang. Og så lavede vi en, der kunne man som studerende, under 25, kunne man få et, øh, en kasket på 25.000, hvis man skifter bank. Altså, så vi skiftede begge til lån og sparerbank, og så fik vi en kasket på 25.000. Hver? Ja der, ja, og så brugte vi de 50.000 altså på at købe køb den og jeg kan huske at min mor og min far og kammerater, folk var sådan, det er jo sindssygt, altså hvorfor, min mor var sådan, det, det gør I bare ikke, det der dreng, I må simpelthen ikke, altså, hun kunne ikke ligge søvnløs, hun lå søvnløs om natten, hvis vi gjorde det, det var sådan helt, altså hun var stå i bordet og sagde, det gør I bare ikke, og vi sådan, det, det, det altså, vi kan se forretning det her, det, og, hvis vi taber pengene, så må vi tjene dem igen, så må vi skaffe dem på den måde, men der tror bare, at folk generelt, det er sådan, når den første udfordring, eller den første, det første sats kommer, så tror jeg, at der er mange, der har startet en forretning, der måske giver op, eller ikke giver op, men måske lader være og går en anden retning. Ja. for os var det gav det igen. Den som var en kæmpe stor bane for os i 17, 18, 19. Det ja. var helt vores omsætning. Ja. Og kæmpe startskud til vores forretning. Så, så det var en god beslutning ja. at, at, tage mindst som forhandler i, i, Danmark. Og der kan man jo sagtens sidde og være sådan et iværksætterbagklog, ikke? Og være sådan, man skal nemt. bare gøre det nemt. Ja, ja. Men, men det er jo dermed... Jeg har mødt mange, der, der er sådan lidt sådan... Jamen, jeg vil godt nå alle de her ting i mit liv, og jeg vil godt øh, skabe den her kæmpe succes. Men jeg vil også godt leve godt. Eller sådan, hvad skal jeg så leve af, hvis jeg ikke har nogen penge? men så skal du bo hos din mor. Og, ja. Eller lege et lille bit værelse. Ja. Og, og, og lade være med at gå ud og spise. Og lade være med at købe tøj. Og... Øh, Altså, lad være med at bruge penge på en masse mærkelige ting, ikke? Fordi sådan er det jo, hvis du skal starte, ja. hvis du skal starte noget op, ikke? Altså, vores fordel var jo lidt, at vi, vi studerede jo samtidig med de første tre år, tre-fire år. Ja. Så det var jo studiepenge, øh, penge altså det er med det SU. SU, ja. Og studielån for alt, hvad den kunne trække. Og, og så levede vi af det, og så fik vi de her 5.000 om måneden fra, fra jobbet, men vi arbejdede også meget med fuldtid på, på jobbet, og reelt forsømte vi jo vores studier helt vildt. Ja. Men, øh, men det er jo det ret publikeret. Jeg tror, hvis vi, hvis vi havde skulle drive det i... Der gik jo tre år, før vi begyndte at få noget, der ligner fuldtidsløn. Øh, og skulle, altså, skulle vi have startet med fuldtidsløn, så har vi... Accelerationen har været langt, mindre, altså langt mindre aggressiv. Vi havde ikke kunnet investere den samme mængde af penge i forretning ja. i drift. Så jeg tror, det er... Du siger det meget rigtigt, at, at, at det kræver tålmodighed. Ja. Der er mange år inden du begynder at ramme noget, selvom du laver en succes, inden du begynder at ramme nogle hvor det bliver mindre hårdt. Ja. Så. Har det været timerne værd? Altså, 100 For mig igen, det er jo, jeg har på et eller timer. Det er passion. Jeg synes, jeg synes det er pissefedt at være på arbejde. Hvor lang er din, din arbejdsuge? I dag er den væsentligt mindre, end den har været. Okay. Æm, så jeg har så med to børn. drenge. Med børn har det Præcis. været svært at arbejde 4 timer om ugen, Ja, altså jeg er også godt gift. Jeg har en kone, der, der, der forstår, hvordan uh, tingene hænger sammen, og gerne vil være uh, god til. Hun arbejder 30 timer, og er god til at hente og bringe, og, og vi har en god balance i det, på den mm. måde. Ja. Men, øhm, men jo, altså det er jo, det er jo, du er nødt til at prioritere med to drenge derhjemme. Der kan du ikke komme hjem klokken 7 hver dag eller klokken 8 hver dag. Så mm. må du arbejde på andre tidspunkter og på en anden måde også. Og du bliver også langt mere effektiv. I noget, at der bliver færre hyggesamtaler op ved kaffemaskinen eller bordetennisspil eller lignende. Der der er lidt mere klø på, mm. fordi du har en deadline, du skal hjem. Og være der for andre end bare dig selv. Ja. Så det er på en anden måde. Men det tror jeg er meget sundt. Hvad, hvad giver du afkald på, når man er, når, når man er iværksætter, som, som I er? Altså, jeg tror, jeg tror, vi alle sammen skal prioritere. Så hvis, noget af det er, hvis du siger, der er jo roller, du og jeg og alle skal prioritere. Du, jeg, skal, jeg vil gerne være en god far. Jeg vil også gerne være en god, øh, god mand for min kone, Christina. Jeg vil også gerne være en god forretningsdrivende, en god leder. Jeg vil også gerne være en god bror, og du vil også gerne være en god kammerat. Du vil også godt prioritere din fritid og din krop. Og... Så jeg tror, det der med at prioritere... Jeg, jeg har bare fundet ud af, at jeg, jeg, jeg kan ikke kan prioritere det hele. Ja. Så jeg har på en måde valgt noget, noget familie og noget forretning. Og det kan så gå ud af nogle af de andre roller. Jeg også gerne vil, nogle af de andre skal jeg også gerne vil bære. Men, mm. Og det er jo de fravalg, man må tage. Det er, at du har ikke mulighed for på samme måde, måske at ses med, med de kammerater, jeg kan ikke på samme måde tage ind til byen, eller leve noget privat. Altså, Kasper for tid, den er mindre af, det er klart. Så jeg tror, man skal prioritere de roller, og de karakterer, man gerne vil være, og så, og så lidt væk på det, man synes, der giver mest mening. Mm. Så jeg tror at jeg, vigtig prioritering, og det er det jo alle aspekter, også som 18, det med at lære at forstå og prioritere, det, der giver dig mest værdi. Og jeg har så valgt også at finde tid til golfen. Ja. Det Det jo vigtigt for mig. Ja. Så sådan, prøv at kigge efter de ting, der gør en mest glad, eller hvad? Det tror jeg. Æh, men, så men, men, det jeg er jo sådan er. Noget egoistisk. Så er der jo også nogle andre parametre, der for eksempel nu med børn, at der også er, er tid til dem, og de også det gør vel også en i Ja, det gør de, men det kan sidde, man også gøre det modsatte. <laughs> det kan sgu også være så hårdt. <laughs> men, men jeg tror, at min balance, det jeg bilder mig selv ind, det er, at, at den her med noget, med noget familie, med noget arbejde, og så den må jeg har været at sport på fritid, det har så været noget golf og noget, noget paddle, og, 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 jeg synes, der er en god balance i det for mig, at ja. sammen. Og det gør så, at jeg måske har mindre tid til at, at, ses med kammerater eller, eller gode venner. Ja, til at drikke bajer. Præcis. Det er også en ting, jeg, jeg selv battler lidt med, specielt sådan noget med, med alkohol og prøver at, at sige... Jeg er bare for noget, jo mere jeg begrænser det, jo mere mental kapacitet har jeg til de andre ting. Ja. Så det, det, fungerer bare ikke for mig at have tømmermand en gang om ugen. Altså, det, det, det kan jeg simpelthen ikke, fordi ja. det, er sådan, det er en for stor regning. Det er to-tre dage, der skal betales, ja. Og man bare ikke er sådan til stede. Altså, hvis, hvis, jeg havde været i byen i lørdags, nu er det tirsdag her, vi optager, altså, så har jeg stadig været smadret. Ja. Så har jeg ikke været sådan lige så skarp, som jeg skulle være, når jeg for eksempel når jeg, når jeg, når jeg sidder her med dig. Mini. Øhm, jeg tænkte lidt over her, inden du kom. Det her med at kigge på, de mest udfordrende situationer, man står i som som øh, som iværksætter. Når jeg kigger tilbage på min tid som jeg vil ikke sige iværksætter, jeg havde kun to tre ansatte. Det var jeg vel, men, men det er ikke. Jeg, jeg synes også ordet bliver sådan lidt godt blive sådan lidt poppet nogle gange, når man siger, at man er iværksætter. Ja. Det er blevet ja. sådan lidt fyrfyring. Øhm, men hvad har været nogle af jeres mest udfordrende situationer, som I har stået overfor i den rejse, som I har været på? Og, og hvad har du lært af dem? Men jeg tror egentlig meget på, at de punkter, der er på vej, med til at definere en, en selv, og jeg tror faktisk, du lærer meget mere af dem end de succeser, der er. Ja. Det er klart, sådan størrelsen på dem, eller sådan, den er blevet større af de udfordringer, der er, jo større en forretning bliver. For os i starten, det første sådan udfordring, vi havde, det bliver meget lavpraktisk igen, men det var, at vi, vi havde en betalingsløser, dem der skulle håndtere vores betalinger på vores hjemmeside. Mm. Det hedder e det lå inde i Aarhus, og vi lavede en aftale med dem, og der får du udbetalt din omsætning det vil sige, ordrene, det værdi, kunderne kommer med, en gang hver 14. dag. Og den allerførste gang, vi skulle udbetale, der kom ikke nogen penge. Nå. Og når man så ringede til dem, så var uh, telefonen lukket. Og så uh, næste morgen, der i Jyllandsposten, der var det så offentliggjort, at de var gået konkurs. Og de havde jeres penge? De havde hele vores omsætning for de første 14 dage. Så nu fortalte jeg dig tidligere om, om den her fornemmelse, man havde, hvor vi startede ud som altså fyr og flamme tre år der første dag, og det kørte bare ud af. Vi fik bare aldrig nogen kroner ind. De første 14 dage, de, de forsvandt i et konkurshul der varede i fire år, hvor vi så fik en dividende på 3,4% procent af, af det fire år efter. Ikke? Ej. Så det var sådan, og der, der, husker jeg igen, der var sådan, jeg tror at igen, mine forældre, de spiller lige de nok blive kede af at høre det, hvis jeg sidder her med de, Det var sådan, at min mor var sådan, men det var så det, drengen. Og så må I så finde på en andet at lave. Hvor vi var lidt sådan, tilbage til tegnebrættet. Så altså, det, alt, hvad vi har tabt, det var bare, det gav bare mere altså brænde på bålet. Ja. Det gav mere lyst og vilje til at sige, det skal vi bare tjene tilbage igen og mere til. Jeg tror, det var 40.000 kroner, og det var ekstremt meget for os dengang i, i omsætning. Ja. Vi skulle stadig betale moms af det jo. Så vi stod stadig med... Øh, altså, sådan, den, den regning stod, stod stadig tilbage af den omsætning, der var kommet Og den får man fra... du ikke engang fritaget, nu, eller fritaget? nej, du har jo din, øh, din købsmoms, men, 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 salgsmomsen havde vi jo stadig ikke, og vi har ikke engang fået penge ind for det. Så det var, det var hårdt at øh, okay. Og det tror jeg for os var de, sådan, de bum, der har været på vejen. Og efterfølgende har jo sådan... Størrelsen har været større det tror jeg med til at definere meget, at man har lært ekstremt meget af det. I e wire det her lærte det, var grundlæggende, inden jeg samarbejder med nogen fremover, så hvis de skal have nogle af mine penge, så tæk, til tjekker vi altid regnskabet. Validerer, at det er en sund forretning, at der er noget egenkapital, og det, det, giver mening. Ja. Og, og, det vil her, den lektie, den har faktisk været alle pengene værd, og mere til efterfølgende. Ja. At man forstår, at inden vi laver en leverandøraftale, eller så, har, så I er ikke gået uden øh, om, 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 dårlige forretningspartner efter det her? Altså, du har lært noget af det her? Det vil sige, at vi tager beslutninger på baggrund af bare at tjekke folks regnskab. Det gør vi kvartalt Altså, når vi skal lave en leverandøraftale, det kan ikke hvad, vi laver en 12 måneders aftale med en, oh en leverandør. Om, hvad lige... skriver man til dem, når man finder ud af, at det ikke ser så godt ud? Men ærligt, vi synes, det er en udfordring med jeres, øh, med egen her. Hvis vi skal betale 12 måneder op front, på, øh, det kunne være et marketingbrug som dit. Lad os sige, du har ja. negativ egenkapital, og, og du bad om, at øh, vi skal forpligte os i 12 måneder, og du vil gerne have 4.000 op front. Ja. Så vil vi skrive til dig, det, det, har vi ikke, det kan vi ikke levere. Vi vil vi gerne betale månedligt, men vi er nødt til at, at, at betale mindre op front, fordi du har negativ egenkapital. Okay. Det er jo også nemt for dig at forstå. Ja, for du ved, hvis jeg har negativ egenkapital, ja, så skal jeg enten komme med et godt overskud nu, eller så skal jeg selv skrive nogle flere penge i Altså hvorfor er det, de vil have pengene op front? Ah, okay, nu kan jeg, kan jeg se, hvorfor oh. <laughs> negativ <laughs> egenkapital. <laughs> ja, præcis. Så sådan hænger tingene desværre nogle gange sammen. Og der tror jeg bare, det der med at lære fejl der. Jeg siger, sidste år for os var det sværeste år at være selvstændige for os, fordi at det var første år, vi ikke vækstede. Ja. Det, det passer ikke helt, for vi havde faktisk 1% vækst på toppen. Men det var første år, hvor vi ikke kunne indfri vores budgetter. Ja. Jeg prøver at til det. Det var første år, hvor vi skulle op sine medarbejdere. Det var første år, hvor vi sådan virkelig oplevede udsving i det, vi leverede. Ja. Vi, altså, vi har haft otte år, hvor, hvor vi har kunnet gå på vandet. Mm. Vi har kun haft medvind på cykelstien. Vi har kun drevet e-commerce-forretning i en positiv højkonjunktur, mm. hvor at, at, der har været god økonomi, og at danskernes det har været top. Så det første år var tingene vendt for os, og jeg har lært meget mere i det år, end jeg har de foregående otte år. For du har lært at navigere i modgang, du har lært at forsøge at være rettidig, du har lært at, skulle skille af med, og hvad der skal ind til benet på en forretning og omstrukturere den. Så, så, det har været ekstremt lærerigt for os at skulle, øh, skulle navigere i det. Mm. Hvornår føler du dig mest stolt? Det er noget, det er sgu svært. Jeg vil sige, at den er fornemmelse. Der er også nogen, der spørger, hvordan... Hvor altså, går sådan... du nogensinde ind ad døren og tænker, kæft, jeg skulle stolt af mig selv? Nej. Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Og det, det er specielt, men, men, det gør jeg ikke. Og jeg, sådan, jeg har aldrig haft en fornemmelse af, at det, nu vi, vi, klarer den sgu. Ja, vi har, vi har gjort det. Det, det, ja, det tror jeg faktisk... Skal du ikke tillade dig det, det går også, at, gøre det lidt en gang mellem, tror Der er også en journalist, der spurgte, hvorfor, hvorfor har, jeg har I poppet ikke en champagne så? at man leverer et overskud på 8 millioner eller 20 millioner, eller som vi gjorde for i sit forrige foregående år. Det er sådan den fornemmelse har jeg haft. Jeg har aldrig haft det behov for at, øh, at sådan have det på den måde. Det er, ikke, det er bare været næste mål. Og det er sådan, for mig er succesen det med at se en forretning vækste eller blive større. Det er noget, jeg, jeg er i det til daglig. Er du bange for at gå ned i faringen Altså fordi det, det, det skaber en dårlig tendens, som er uproduktiv? Fordi det er sådan, jeg selv har det. Jamen, jamen 100 procent. Og jeg har da set mange cases, ingen nævnt, ingen glemt, men, men unge iværksættere, hvor jeg, jeg er ret sikker på, hvis jeg skulle analysere på det, at det er måske der, hvor det går galt. Det er, at man er for hurtigt til at fejre sin succes, ja. og man skal for hurtigt til at dykke ned i det. Nu er jeg, nu. jeg fandme iværksætter. Jeg nu har jeg med. tjent en million. Nu skal ja. jeg bare på natklub og så bor et bord til 40.000. Præcis. Fordi jeg er iværksætter. Så det er jo ikke, det er jo ikke så ydmygt. Og jeg siger ikke, ydmygt, at ydmyghed er afgørende for at, at, lykkes, men jeg synes, at det er en sund egenskab at have med i ens måde at drive en forretning på, det er at prøve at være ydmyg omkring det på en eller anden måde. Sagen så også med jøder, ikke? Altså, I er meget mere ydmyg end også København. Altså. Det, er sådan, det det, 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 er derfor, der er bedre iværksætter i Jylland. Ja, der, der også der er jo tusind veje til Rom. Altså, jeg ser også gå nogle forretninger, hvor nu nogle netværk, man sidder med at besøge en eller anden forretning, hvor man tænker, du oh, kæft, ham leder der, han er bare, eller, han, han er bare en idiot, og han er kontant, og han er hård, og ja. sådan, du, der er ingen work-life balance, han giver sine medarbejdere, holder dem i totalt kort snor, og sådan. det, alt hvad, du, alt, hvad, han gør, det kan tænke det er bare uduligt, det her. Altså, man kan ikke drive en forretning på den her måde her, men så kan du kigge på bundlænden, ja, så kan du sige, det kan det ud af, at man godt ja. ud af, at man penge på det. Ja. Så sådan, jeg tror virkelig på, at der er mange måder at gøre det på. Jeg tror både, du kan ydmyge, og jeg tror også, du kan være altså fuld arrogant og fuld hammer på, og, og, stadig godt lykkes. Jeg tror, det også, må der være stor udskiftning på medarbejderfronten, ikke? Jo, jo. Men, men det, det, er det kommer også svært, at det der... selv på, altså, hvad det er for en type virksomhed, man har. Fordi ja. jeg kunne forestille mig med, altså med, med jeres virksomhed, så er det jo ret vigtigt, at man har medarbejdere, der er der i lang tid. Altså fordi det er brand, det er nogen, der skal kende, Enig. hvordan det dufter og smager og alt sådan noget her. Altså, jo Nå, med man... længere tid man arbejder med et brand, jo, jo mere bliver man jo også brandet. Ikke? Nå, men jeg tror, at et af de vigtigste konkurrenceparametre i dag for at drive en forretning, det er, at man lykkes med at fastholde medarbejder. Ja. Ikke nødvendigvis for med den baggrund, du siger, at det handler om, at de skal kende forretningen, men faktisk på grund af, at du selv kan vælge din stat. Mm. Så hvis jeg mister en medarbejder, fordi han siger op, så er jeg tvunget til at skulle ud og finde en ny. Ja. Men hvis jeg ikke mister medarbejdere, så er det mig, der beslutter mig for, at nu vil jeg lave en udskiftning. Ja. Så det er et aktivt valg. Så det er sværere at være en fodboldklub, hvor du øh, mister stjerner hele tiden, fordi klubbens manager besøgte sig for at sælge dem. Det er jo sjovt at være ham derude og, og finde nye, og så sige farvel til din højre bak, fordi du ikke synes, han er god nok. Mm. Du hellere vil hellere være ny, i stedet for din højre bak, der siger farvel, at du skal ud og finde en erstatning. Ja. Så jeg, jeg, tror på, at employer branding og bygge en stærk arbejdsplads, er rigtig meget om fastholdelse. Mm. Det handler om at lykkes med at holde fast i ens arbejdsdag. Øhm, og det, har det været og... noget af det sværeste ved at være iværksætter? Altså det med at have medarbejdere? Altså for mig er det, er det 100 øh, og det er jo udformet, det er det jo ikke et tilvalg for nogen iværksætter. Det er jo nogen, der gerne drømmer om det, men ofte er det jo en, ja, det jo en konsekvens. Konsekvens, det er ikke det rigtige ord. Men, men en afledet effekt af succes. Det er jo, der følger folk med. På ja. godt og på ondt, og det er jo mega ja, det er det, fedt. Det tjener jo penge til en, ikke? Præcis. Ja. Jeg kan huske vores første... Ansat, det lyder helt forfærdeligt, øh, men det er jo det, altså... Det er jo det, man gør som ansat. Man tjener jo penge til en, ligesom en højere magt. 100 altså. altså, vi var ingenting uden vores folk. Nej. Ingenting overhovedet. Øh, altså vores ansatte, det er dem, vores fremtid er baseret på, at vi har de rigtige folk. Ja. Hvis vi skal lykkes om to, tre, fem, otte år, så er det de rigtige folk. Mm. 100%. Det er ikke mig, og det er heller ikke Mikkel. Det, det kan jeg ærligt sige. Forhåbentlig ikke. Så har vi et problem, tror jeg. Men det er en det, mærkelig rolle at være i, fordi man starter ja. en virksomhed ud, og så starter man med at være, så har man øh, som regel øh, to-tre nøgleansatte, der bliver tætte på en, og så bliver det lidt sådan en familievenneagtig stemning. Men så kan jeg forestille mig, at når man vokser, så begynder det lige pludselig at være kollegaer. Så begynder man at, hyre folk, der har familie, for eksempel. Så dem, kan man, dem, dem hænger man jo ikke med i weekenden. eller sådan, ja. du ved, sådan, så man går fra at være sådan et vennevibes til at være meget sådan koldt. Du, du sådan. rammer den 100 altså det, det, er den der udfordring, det er den største udfordring, vi har i forhold til vores DNA ja. og vores sociale miljø. Det er, altså vi går fra at have siddet fem gutter på et kontor, hvor vi har, altså, vi er blevet bedste venner med vores kollegaer, fordi de har været ansat. Der var på en, vi opsag. Som sagde til Mikkel, jeg er sådan lidt indspist, at det, var, det var fem års en speciel arbejdsplads, det her, I jo kun ansat jeg gode venner. Altså, hvad er det for noget? Og det var, en, det var rigtigt, at min bedste kammer og nogle af mine bedste venner, det var mine kollegaer. Ja. Men de var jo aldrig været ansat som Da vi ansat den første gang, vores øh, nuværende CO eller vores business development, som også stadig er der i dag, jamen, de blev ansat på deres kompetencer, og det er jo ikke nogen, vi kender på forhånd. Vi er jo så efterfølgende blevet vores gode venner. Og så er det ja. godt, at ud fra, så kommer ind i en og Det er jo et kæmpe gave, synes jeg, at der kommer en ind, som ikke passer ind og siger, hvad er det for noget, det her arbejdsplads, hvor I alle sammen har I kun ansat jeres venner. Og det synes jeg egentlig var en, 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 positiv ting, at hun så på den måde. Men det er heller ikke fordi folk sådan er natur. Altså, det er jo ikke fordi, at vi mennesker som natur er, sådan, dogne, men det er jo ja. måske bare kunne være nervøs for, hvis man bliver for gode venner med sin ansatte. Eller man bliver for gode venner med sin chef. Lad, lad, os se, lad, os, se det fra den ansattes vinkel, mm. det er, at man begynder at... Altså, det begynder at blive sådan lidt, lidt loose. Altså, og lidt for loose. Eksempelvis, ikke? Og nu sagde vi ikke, altså, vi har ansat både venner og, og familie også, men jeg. Og udgangspunktet er jo nok, at man ikke skal ansætte friends, family and fools. Og vi, er nok ansat alle tre, vil jeg sige. <laughs> du driver den med din bror, ikke? Altså. <laughs> Jamen, og vi har ansat, men... men jeg tror både, det er en bekymring, men jeg tror også, det er en styrke. Tillid betyder enormt for mig. Og hmm. hvis jeg skal ansætte en person i dag, men jeg vil langt hellere ansætte mennesket i en kompetencerne. Så jeg vil langt hellere finde en, jeg kan stole på. Jeg vil, jeg vil, sige, det er vigtigste parameter. Det er sådan helt reelt. Når jeg skal ansætte en ny, det er, vil jeg stille mig selv et spørgsmål, om jeg har lyst til at drikke en øl med dig i fredagsbarn. Ja. så hvis jeg sad over for dig til en, job jobsamtale, jeg vil kigge på, hvis du er kommet i samtalen, så har du som udgangspunkt de rigtige kompetencer. Ja. Så derfra frem, så vil jeg bare gerne ansætte gode mennesker. Det giver mig energi. Det er gode, til mennesker, tænke det hjælper også. <laughs> ja. altså men... jeg, jeg plejer at lave. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt kynisk, men jeg har haft mange. Sådan, jeg har også haft måske 10 ansættelsesamtaler og måske 10 praktikantsamtaler. Ikke? Ja. Og sådan en ting, jeg har lagt mærke til, det er, at, at det kan godt lyde lidt kynisk, men jeg kalder det kaffetestning. Og jeg så den et eller andet, andet sted, jeg kan ikke huske, hvem det var. Men når man har haft samtalen med folk, husker de at tage deres kaffekoppen med sig, når de går, ja. eller gør de ikke? Jeg sidder og griner, fordi jeg siger altid præcist det samme til ja. Mine folk prøver lige at tjekke, om de, om de tager det med tilbage til opvasken. Altså. Det er et godt tegn på ja. en god maner, så jeg er helt enig, det betyder noget. Og der, er sådan, jeg... der er noget ordentlighed der, ikke? Enig. Og det er sådan nogle små ting, som... Altså det er jo ikke det, der er sådan make it or break it, og ja. man bliver... Hvis altså, du har et fantastisk oh, CV ikke. og har en vild energi, og jeg kunne fornemme på dig til samtidig, at du er nervøs, jamen, så har du glemt kaffekoppen, fordi du er skide nervøs, ikke? Altså, det er fair ja. nok. Præcis. Men, det, men, men hvis du kommer ind og fører dig frem, og sådan, om du høre her, og jeg har gjort mm. det det, det her, og så bare fuck den kaffekop, den lader jeg stå, og så går jeg. Ja. Jeg tror ikke, du kommer til at passe ind her i hvert fald. Præcis. Men jeg synes faktisk, at det, er, jeg synes, det er, for mig betyder det ekstremt meget, og der er jo sikkert mange, igen, mange måder at anskue det på. Men at gode folk, og det lyder sådan lidt, så adskiller du også, hvis du siger, der er gode folk, så siger du også samtidig, at der er dårlige folk, og det, det, det mener jeg ikke på nogen måde, der er. Nej. men jeg vil bare gerne ansætte gode mennesker, mennesker, der vil det lige så meget som mig. Ja. Mennesker, der har noget passion. Mennesker, der vil det sociale. Så når mit marketingteam, de skal, de skal på arbejde, med, så hvad driver dem? Hvad mm -hmm. driver mit e-com team eller min, indkøbs indkøbsteam? det er jo også det sociale miljø. Det er arbejdspladsen. Hvad mm. er det, der gør det fedt at stoppe mandag morgen? Ja. Det er jo sådan et åbent spørgsmål. Jeg, jeg, tror på, at det der for mig, kan jeg sige personligt, jeg er jo også ansat. Det, jeg gør, jeg glæder mig til at møde på arbejde mandag morgen, det er mine kollegaer. Mm. Selvfølgelig opgaven er fed, og jeg synes, jobbet er fedt, og jeg synes, vi har en fed det med mine kollegaer. Ja. Så jeg tror jeg, at det kommer af det kollegiale det kommer at vi alle sammen vil det. Vi er ansat ud for præmisser om, at man skal vil man skal vil det. Ja. Øh, og jeg har sådan en udgangspunkt, hvis der er, hvis der er sådan en god, nu sætter du med kaffe, sådan en godmorgen ting, dem der ikke kan finde ud af at sige godmorgen, det fortæller os noget omkring deres, selvfølgelig nogen, der er dårlige starter på dagen, ja. men, men, det fortæller måske lidt om DNA'et også, eller en sådan tilgang til, til det sociale, sådan en mindset. Jeg, jeg prædiker meget om det positive mindset, at vi skal tro på... Uh, men du, på du det, er sortseren, er du? Jo, 100, altså, men, men, det er 100 procent. Men jeg vil stadig gerne have, at vi ser muligheder i stedet for udfordringer. Ja. Men personligt, når jeg går i seng om aftenen, så ser jeg mange udfordringer. Så, så men den måde, jeg påtaler det... det den er, også svær ikke at tage med på arbejde, ikke? 100 procent. Men, men modsat nu, at vi har åbnet et, et smykkekoncept, der hedder Vili, som vi har haft, altså, blandt andet af mig og Mikkel, som vi har haft en kæmpe store ambition omkring at skulle udfordre. Øh, og det er ikke en hemmelighed, vi er ikke hverken i nærheden af budget, eller hvor vi gerne vil være lige nu. Og så er der to måder, du kan påtale det. Du kan se det ud fra glasset halvt fyldt, eller glasset halvt tomt. Mm. Og jeg vil gerne finde folk, og jeg vil gerne selv prøve hele tiden at se glasset som, som halvt fyldt. For Hvordan har det så brugt. været at starte en virksomhed op, hvor I ikke har haft medvind fra starten af? Fordi I har, I, har jo bare været vant til medvind. Ja, men det, og det vil sige, det, det har nok været, det var nok derfor, at næste sidste år var det mest udfordrende, det var det første år, vi skulle navigere i det modsatte effekt. Mm. Vi var vant til at stille os op på talerstolen til vores mormøder og, fortælle fortælle, hvor meget vi, vi slog budget. Ja. og meget bedre alle folk var. Kæmpe har five faktisk alle. Og der skulle vi flere måneder stille os op og sige, at vi havde et budget på at skulle lave 1,8 på bunden, og vi har faktisk leveret minus 2,5. Øhm, sådan og sådan og sådan. Så det var, det vil sige, det var personligt hårdt, og det var også udfordrende, men ekstremt lærerigt at skulle navigere, og vi samlede faktisk folk. Vi, oplevede, vi var meget nervøse for, at det, var sådan, at det skabte noget splittelse og en flugt fra arbejdspladsen, og folk ville finde andet sted at arbejde. Det, der skete i stedet for, det var, at vores hold var så stærkt, at vi samledes omkring de her resultater. Mm. Og vi lang tid i 2022, der troede vi, et, at vi skulle levere negativ vækst, og to, at vi skulle levere et, et, seriøst underskud, og vi kom ud over med positiv vækst og et overskud. Så det var en historie om, hvor vi faktisk lykkedes om at samle os om, samles omkring udfordringen. Hvem kigger I til, når I... Altså, er der nogle inspirationskilder eller et eller andet, I kigger hen imod, når, når I oplever modvind eller sådan en stillestand? Jeg kan godt nogle gange i min egen rejse med mit firma, har jeg altid kunne fornemme, at når jeg rammer de her stillestandsperioder, så skal der ligesom ja. ske et eller andet. Jeg skal læse en bog, eller skal jeg se en video, eller skal jeg snakke med nogen, eller, ja. eller, sådan et eller andet. Altså for Mikkel og jeg, og det taler jeg for os begge, det er faktisk det her brødderskab. Ja. Det med, at vi har haft hinanden. Jeg siger, hvis jeg ikke har haft Mikkel, og jeg tror, at jeg kan sige det samme om ham, hvis han ikke har haft mig, så tror jeg, at vi skulle op på et tidspunkt. Mm. Det, kan altså, det, det, tror jeg. Det der med, at, at, der var en anden til at hive det op, en anden til at sige så videre, nu kører vi på. Mm nu håndterer vi det her. Det, det har været ekstremt vigtigt, så jeg er faktisk svær svært ved at se mig lykkes med at drive forretning uden, uden en, en bror ved siden. Så det er også et råd, hvis man sidder derude og skal, mm. skal starte en forretning op. Så finder vil spørge Har I men... investeret de ikke? brugt jo. dem til noget? Eller? Altså, det, vi, har, vi har bruger Jesper Jakob stadig i dag, og deres bagland, de kommer jo begge to med en, et bagland. Jakob investerede gennem Cool Group, ja. som jo øh, i, altså, med Coolshop selvfølgelig også, med masser af andre aktiviteter. Øh, og et bagland, faktisk også i dag, Hartland. Ja. Og øh, Jesper investerer med det, der hedder, dengang gjorde han, Gorilla Capital, med også en, en række partnere. Og til sammen har det været en stærk bestyrelse mm. at have, på et strategisk niveau. Øh, og det er jo nok det, vi har brugt det mest til. Det har været sådan strategien, de overordnede retninger, linjer, de har også været gode til at sætte barn højere. Har de været sådan fodboldtræner, og kunne give lidt ro på sig, ro det, går, det zoomer ud? Eller, 100 Hvad siger de til jer som regel? Og hvad, okay, hvad, er det typiske problem, I kommer med? Ja, og det er jo de store linjer. Det er jo netop, hvordan skal vi håndtere det her, eller, eller hvad skal vi gøre i 2027? Skal vi åbne fem nye butikker, eller skal vi ikke åbne flere butikker? Så det er, sådan, det er strategien. Jeg kan huske første gang, vi sad i møde med, med Jacob og Jesper rundt om bordet, det var kort efter, vi lavede en investering. Der øh, snakkede vi lidt ambitioner. Hvor skal ja. være om tre år? Hvor skal være om fem år? På tidspunkt, det tidspunkt, omsatte vi for 25 millioner. Så jeg lige husker det. Så lige top for mind. Øh, Nettoomsætning. Og der havde vi sådan en milliard ting. Okay, hvis vi på et tidspunkt kunne tredoble den forretning her. Det var, sådan, det var den høje ambition. Altså 75 millioner. Hvor Jesper med det samme som det det den her forretning kan omsætte for 500 millioner. Mm. Så ting nu større, ting vildere, sæt barn højere. Så han var god til at, og det jeg Jakob også altid, at være på vores vegne og øge ambitionsniveauet. Nu sagde du selv tidligere, det her med at turde sætte barn lidt højere og ja. efter noget vildere, sætte større mål. Fordi for os er vi jo, vi er jo jyder, og jeg tænkte, vi tænkte dengang, hvis vi kan tredoble vores forretning. Øh, og det, også sådan faktisk, bare for at tage den lidt tilbage ned af, hvem vi så var vi jo på et tidspunkt, hvor vi byggede et domicil øh, i Hasler. Vi har så efterfølgende bygget nyt, men, men historien, men der sad vi øh, i 2017, og øh, ved slut 2017, start 2018 der ringede til vores bank og sagde, vi, vi tror altså, at den her forretning, den kan blive, den kan blive stor. Ja og vi, øh, vi, skal bruge noget mere plads. Hvis vi skal vækste dit år til at blive omkring 50 millioner i omsætning, det var sådan et mål dengang. Ja. Det tror vi, det tager 10 år, og der tror vi, vi skal bruge omkring 400 kvadratmeter. Mm. Og så øh, bad vi med lov til at låne 5 millioner til at bygge et, øh, en stålhal og et kontor, så vi kunne facilitere den her 10-årige vækstrejse. Og det, tog, jo, det, det, flyttede vi ind i sommeren 19. Jeg tror, vi holdt reception 1. september 2019. Og februar 2020, det var så også efter Løvens Der var vi nødt til at ringe til banken igen og sige, de der 10 år, det, det, kan vi også skyde en pil efter, det når vi om et par måneder, det mål. Så vi vil gerne bygge 300 kvadratmeter til. Så bad vi en bevilling til at låne, jeg tror 3 millioner ekstra, så vi kunne bygge yderligere 300 kvadratmeter. Og det skulle så gå i gang i september 2020, det her byggeri, og stå færdig februar 2021. Jeg tror, det var juli 2020, der købte vi to nye byggegrunde. Så vi havde så lavet et kontrakt, de var ikke engang gået i jorden nu på tilbygningen. Der kunne vi godt se, at den nye plan, vi har lagt, om vi skulle omsætte 100 millioner på de her det kunne heller ikke holde. Ja. Så vi var sådan hele tiden bagefter, og det var ekstremt dyrt at bygge noget, som vi vidste, vi aldrig skulle tage i brug. Vi lød mm. stort set aldrig at tage en tilbygning på 300 km brug, for vi vidste, at vi skulle videre. Så det, det var en, på en måde en, en, en vild rejse, den der med hele tiden at være bagefter og være for uambitiøs. Mm. Vi, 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 vi turde ikke håbe på mere. Altså vi, vi kunne ikke, i vores fanta, vildeste fantasi, kunne vi ikke sætte barn så højt. Har, har, I tiltro nok til jer selv øh, som iværksætter om at kunne tage et produkt og få det ud i verden og tjene penge på det? Altså, vil du kunne gøre det? Vil du kunne gøre det igen? Jeg ja, vil det er nok vores største udfordring, det er netop at tro på os selv. Og det vil, hvis jeg skulle gå tilbage og give mig selv råd 2014, da vi startede forretningen, så ville det være at tro mere på dine evner, på dig selv, og tro på ting, vi kan gøre. Jeg husker dengang, der var sådan, som vores tanke dengang, hvordan skal vi nogensinde konkurrere med, med, den her webshop, der er de største online i Danmark? Det kan vi aldrig. Nej. Og i dag er det jo den samme diskussion, vi har omkring bordet, det hvordan skal vi konkurrere med Amazon? Salando, Brainfield eller Kristi i Tyskland, eller nogle af de store spillere, der er på urmarkedet. Zalando er jo rigtig stor i dag også på uger. Boost går ind på uger og de er gode smykker. Ja. Så det er, jo vores konkurrenter i dag. Og der kan man jo godt til for, at altså, forstå, at vi nogle gange tænker, hvordan skal vi lille dit ure konkurrere med de her mastodonter? Hvordan skal Æ, de så gøre det? Og, og det er det spørgsmål, det er jeg har selv i tvivl, men vi lykkes med det. Vi stjæler markedsandelen, og vi bliver større, og vi lykkes også med at sælge ure på Zalandos hjemmemarked i Tyskland, og vi lykkes med at sælge ure i Sverige. Hvad tror du er grunden til det? Er det, sådan, er det jeres tone, eller er det sådan... Altså, det må være noget af den her fornemmelse, som I giver folk, at folk stoler mere på jer, end de gør på... Er, det, er det den jyske charme der, der sådan træder okay. lidt i karakter gennem brandet? Eller altså, sådan? det er jo det spørgsmål, vi stiller os selv ofte der. Hvad gør dit unikt? Ja. Hvad gør vi adskiller os fra Amazon? Eller Zalando. Og jeg tror på, at der er, der er flere parametre. Det skal jeg jo sige. Jeg tror på, at vi har det rigtige sortiment til den rigtige pris. Vi er indkøbere. Mm. Vi går op i produkterne. Vi har passion for dem. Vi tør sats på nye brands, Vi tør sats på de rigtige varer. Vi tør gå dybt i sortimentet på det, der giver mening. Så vi kender produkterne. Ja. Det tror jeg på betyder noget. Vi er en uforretning. Vi er ja. ikke en kæmpe department store, der sælger en million ting. Det tror jeg er nummer et. Så tror jeg på, at vores tilgang til SOMI og vores kreative afdeling er vigtig. Vi har altid været, hvis jeg synes det er frontløber eller pioner på at lave fedt content. Og det er ikke kun, nu snakker jeg ikke kun som i, jeg snakker også vist billeder, altså berige vores produkter med fedt content. Det tror jeg er ret vigtigt også for at lykkes i dag i den mark og det marked, hvad at sælge produkt online. Det kræver især uger, at du har en, et indblik i produktet, der er lidt mere end bare et eller andet fritlagt billede, at du kan forstå produktet. Og det gør du gennem videoer, unboxings eller vist billeder eller vist videoer. Mm. Så det vil altid være gode til. Så I kan se en en-til-en øh, altså, benefit af at, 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 lave content til de sociale medier. Også det, 100%. Mm. Så ja, det tror jeg også meget på. Er man ikke bange for, at man afviger missionen? Altså og den strategi, der ligesom er lagt, at de begynder at... Du ved, jeg har jo selv lidt af den her shiny syndromes, eller shiny object syndrome, ikke? altså, hvor jeg, åh, oh, der er noget nyt og spændende her, og så begynder jeg stille og roligt at bevæge mig derovre. jeg tror også, det er ja. derfor, at jeg måske ikke nåede længere med den virksomhed, jeg havde, fordi at jeg var bare en mand, ja. Øh, og det, jeg var i et marked hvor at du ved jeg kunne ikke sælge fysiske objekter som ikke kunne altså du det, det var serviceydelser så det var manetimer jeg solgte og det er rigtig svært at skalere manetimer øh, har jeg så fundet ud af ikke? Ja. Altså, hvis man skal være milliardær så skal man i hvert fald ikke lave det videobureau for det, det det bliver svært ja der er noget skalering der ja. det og det er jo altid seks når man kan men, skalere men og... det her med at afvige missionen mm. altså sådan ja. hvordan holder I jer on track jeg tror som iværksætter nu nævnte du selv ordet iværksætter. Jeg har faktisk altid sagt, at jeg er selvstændig, og hvornår man er selvstændig med iværksætter. Men jeg tror, at det her med at være selvstændig med iværksætter, tror vi alle, der har det her spralgsked over os. At vi vil noget mere, og vi vil hele tiden, som du siger, vi ser hele tiden noget nyt og nogle nye muligheder. Og det tror jeg faktisk er både sundt, og jeg tror også, det er For os har det været at sammensætte det rigtige team, ja. så den rigtige ledergruppe, og den rigtige gruppe af folk, der kan være med til at sikre, at nu er vi på... Der har sat nogle bander og de arbejder inden for de bander, nu jagter de retning, og så er der plads til, at Mikkel og jeg godt kan være lidt spredske, og tænke, nu skal vi ind i et nyt smykke univers, eller vi skal lave noget helt tredje, eller fjerde. Så det, det har der altid været plads til, det, det tror jeg er vigtigt, for det driver også mig, og det driver også Mikkel, det der med at kunne udfordre en gang med mig, og tænke i en anden bane, en anden retning, også en forretningsmæssigt. Mm. Hvad er din, første, din største frygt, som, som, som iværksætter? Min største frygt, den, øh, og, og, og det er et godt spørgsmål. Hvad er den største frugt, frygt, som værste? Altså, det er jo er Altså, der er jo ingen tvivl om, at du er sort til, det, det, er altså, hvis det, og det er jo sådan lidt usagt, men, det med frygt mest som til, det er jo ens drøm brister. Ja. Det er jo, du ikke lykkes. Mm. Så det er sjovt. Så lidt som vi fejrer succeserne, så er det stadig ikke det med, med fiaskoen, der måske fylder mest i ens, ens frygt. Altså, at, Men lad os lige prøve det der med ikke at lykkes. Ikke? Lad os lige prøve at pille det fra hinanden og sige, hvad er, hvad er det ikke at lykkes? Og hvad, hvad vil det gøre, Altså, jeg har jo sådan, du ved, okay, hvis jeg ikke lykkes, så selvfølgelig så vil jeg skulle sælge firmabil og vores egen bil, og vi skulle sælge vores sommerhus. Og det ville være meget sådan monetære ting. Ja. Det ville være sådan fysiske rammer, der vil ryge. Ikke? Men vil mine børn stadig være glade? Ja. Yeah. Vil, vil jeg være glad for, at de er glade? Ja. Yeah. Vil... Altså, det, det, er sådan... Jamen, jeg er enig. Men jeg tror at for mig, og det er, fordi, det er, faktisk ikke så meget monetært, det har heller ikke været, når vi snakker vækst eller bundlinje. Nej. Altså, det lyder <clears throat> lidt afgant og lidt mærkeligt sige, men for mig, om der står 8 millioner noget om på bunden, eller 25 millioner, det, det, kan jeg ikke mærke. Nej. Altså det, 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 jeg kan mærke, det er, hvis vi sætter et mål, der hedder, at vi skal nå 28, og vi når 25, så går det ondt. Ja. Så, så fylder det noget, at ja. vi ikke nåede vores mål. Men tallet i sig selv, det er faktisk ikke så afgørende. Mm. Så, så når jeg siger, at lykkes, det er jo mere det her med, at vi sætter nogle mål. Vi har nogle vækstmål og nogle vækstrejser og nogle ting, vi gerne vil opnå som forretning. Og hvis vi ikke lykkes med det, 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 det frygt, der er det Så er det sådan, når du snakker fiasko, den største frygt, så er vi Så er det jo bare helt basalt, at virksomheden man må lukke, eller vi ikke kan eksistere i markedet. Ja. De største trusler, det er jo netop en marketplace, eller så er de her brains, de starter deres egen butikker, og hvis det... Om 10 år, hvis, hvis det er reelt, af det måde danskerne shopper på, eller danskerne europæerne shopper, så er det jo en reelt stor udfordring for mange e-com-forretninger. Det er nærmest ja. slås med de store marketplaces. Ja, altså, ja fordi altså, det er jo lidt der med, at sådan, passionen gemmer sig jo i målsætningen, eller målet, ikke? Altså og hvis man ikke har en passion, så har du heller ikke noget mål. Så det vil også være mærkeligt at se en fodboldkamp, hvis begge hold bare var sådan... Nå ja, men hvis vi taber, så er det jo bare sådan... der. altså, du ved, så, så, så vil der nok ikke være nogen Messi og Cristiano Ronaldo. Altså, det er i hvert fald være lidt kedeligt for fodbold, ikke? Enig. Altså, øh, så det er lidt den tanke, øh, som, som jeg har. Altså, fordi jeg, jeg er stadig ikke bange for... <coughs> jeg har haft sådan en tendens til, at fiasko for mig... Og der har jeg også selv virkelig været svårt til jer, ja. at, at, hvis tingene ikke lykkes, så havde jeg næsten haft en dødsangst. Altså, så er mit liv færdigt. Ja. Og den kan også være destruktiv, ikke? 100%. Altså, det, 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 kan være, det, kan være, for meget at gå med, fordi det holdt op, det, det, det er tungt læs at have på skuldrene, det her. Ikke? Så for mig har det været det med at finde sådan balancen i sådan, okay, jeg gør alt, hvad jeg kan, og hvis man så ikke når det, man skal, men man ved, at man har gjort alt, hvad man kan, så kan man sige, okay, næste år, hvad gør vi så her eksempelvis? Ikke? Enig. Altså, jeg tror meget på det her med 100%. Og altså, jeg beder også mine, min folk og mine kollegaer og, og, mig selv og Mikkel, det her med at levere 100% af dig selv. Og, så er spørgsmålet hvor meget af det, og hvor lidt af det. Og nu nævnte du selv det her med mange timer tidligere, arbejder arbejde med 60 timer, 80 timer eller 37 timer. Hmm. For mig er det sådan helt reelt, hvis jeg har en kollega eller jeg selv, der har passionen, har de rigtige motivationer, og bare leverer 100 procent, så har de gjort det. så, så har vi fået det, vi bad om. Og for nogle mennesker er 100% rigtigt, de har en meget stor kapacitet. Det kan være rigtig, rigtig meget både timer, og energi og noget andet. Og for andre er det mindre. Men så længe jeg har fået 100%, så har jeg fået 100% af dig. Mm. Og så for jeg har fået 100% af dig, så har jeg jo fået det, at det at vi to blev enige om, da du blev ansat. Det at vi ligesom sagde, det er det, vi skal. Jeg skal have 100% af lyd i. Mm. Og jeg, bare du har de rigtige motivationer. Så, og der kan også være dag, hvor 100%, hvis du er små, små mm. så kan det være 100%, det er, at du starter kl. 8, så går du hjem kl. 2, fordi du er småforkyldet. Ja. At du er færdig for i dag. Så det tror jeg, det er vigtigt for mig, at det her med, at vi hele tiden tænker over at levere 100% af os selv. 100% som forældre, som nu er vi begge to er fædre, ikke? at man leverer 100% der, at du leverer 100% som, øh, som selvstændig, som, øh, som lider, at vi, vi tænker over at levere det, vi kan. Når vi nu laver den her podcast igen om, øh, hvad siger, om 70 år, og jeg, øh, jeg laver podcast med dig, du ligger på dit dødsleje, ja. hvad kommer du så til at fortælle mig om livet? Det er også et af de store spørgsmål. Mm. Jeg håber da, at jeg har en positiv fortælling. Mm. Og jeg er da helt sikker på, at, at, at det, tror jeg, det tror jeg bare det er svært. det er sådan, det er der. Jeg tror, man, man vil gå tilbage og sige, at man skulle have prioriteret anderledes. Det tror jeg. Jeg tror, som jeg, jeg tror, er 30 år... kan undgå det? Det tror jeg ikke. For jeg tror, du ville hele tiden tænke tilbage og sige, da du var 30 år, hvorfor, hvorfor rejste du ikke mere? Hvorfor brugte du ikke mere tid med dine børn, familie? Hvorfor holdt du ikke mere ferie? Mm. Det, er jo, det er jo nemt at til, altså forlade til at sige, at det, er, det må være den rigtige beslutning på det tidspunkt. Mm. Øhm, og det... Det forstår jeg godt. Jeg, tror helt sikkert, det, det, er sådan, man ser tilbage på det. Og det kan vi også sidde og blive i dag, at det kan være, at det giver mening, men det er ikke sikkert, at det er det, der giver energi lige nu. Ja. Det er ikke sikkert, at det er det, der gør dig glad i nuet. Mm. Men jeg tror helt sikkert, når man sidder som, eller ligger <coughs> som 98-årig, at man kigger tilbage og tænker, at man skulle have prioriteret anderledes. Ja. At man skulle have brugt tiden anderledes, mens man kunne, og mens man var sund og rask og, øh, og ved godt helbred. Hvad vil være det bedste råd, du kunne give folk, der sidder derude og har lyst til at blive øh iværksætter, eller springe ud med deres egen forretning? Altså, jeg ved ikke, om jeg er en position til at give råd til, det øh, til synes, de andre. det synes Jeg, du er. Altså, ja. du er i høj grad øh, mere en position til at give råd om sådan noget, der end sådan ja. en sådan lille fisk som mig, der ja. bare en lille podcast og dyrt. Det er, et et det er svært. Det er svært. Det er Det er nok ydmyghed igen. Men, men, jeg kunne sige, at hvis jeg skulle give mig selv nogle råd, ja. for den gang jeg startede, så nummer et, jeg siger, i vores gode det var at finde en partner. Mm. Jeg, altså, om det er en tvillingebror, det er jo lidt svært at opfinde. Det, det er nok de færreste, der kan ud og finde en, men, men en Allerede en er, der, der fucker jeg op. <laughs> <laughs> ja, så det er mit bedste år, det er at få en tvilling. det ja, vil sige, find en, man kan stole på, ja. og man har tillid til. Find en, der deler ens passion, og så driv en forretning. Jeg derfor har bare svært ved at se mig selv få succes, uden at, uden at drive forretning sammen med, med Mikkel eller en tvillingbror. Jeg, jeg kan sige mange situationer, hvor jeg har givet anderledes. Men vi, selvom vi er meget ens, så komplementerer vi hinanden godt der. Mm. Og så har vi snakket om det flere gange i dag, Altså, sæt målet højere, sæt barn højere, tro mere på dig selv. Mm. Hvis, der dengang, hvis vi dengang i 17-18, hvor der, der, kunne vi have skummet fløden, hvis vi bare turde ja. mere, hvis vi turde sætte barn hvis vi turer mere, tro mere på det. Vi var jo en situation i, nu springer lidt i de, de spørgsmål, men vi var i en situation i 2017, hvor vi besluttede os for at, at droppe ud af vores studier ja. og blive selvstændige. Men vi troede jo ikke på, at de kunne drive det. Så vi, vi, var faktisk ret overbeviste om, at det her det var en hobbyforretning, og det ville altid være. Vi tænkte, uremarked, hvor stort kan det være? Altså, det kunne ikke blive mere end 10-15 millioner i omsætning, og det, det kan vi i hvert fald ikke leve af begge to, mm. så vi skal gøre noget andet. Så vi åbnede jo en vinbar, så altså, man ved det, men vi åbnede en vinbar ind i, ind i Aarhus, og begyndte at sælge vin online. Mm. En shop, der hed DitVin.dk. Vinbaren eksisterer stadigvæk, den hed vinbar Og så åbnede vi en shop, der skulle sælge gadgets online. Vi startede et telemarketingbureau med 34 deltidsansatte op ved Hasletorv. Så sådan der skulle bare ske noget, fordi vi kunne i altså hvert ikke leve det der dit så vi skulle i gang med andre forretningsben. Og det var nok en af de dummeste beslutninger, vi træffede dengang, det var at have så mange ben at stå på. Mm. Og det var, det gik var først i 19, midt 19, at vi besluttede os for at, lukke ned for nogle af de aktiviteter. Vi lukkede til vi overlagde alt driften af vinbaren til vores far, der, der tog op på den. Vi solgte din gadget fra til Nordjyde og fik den skabt fokus. Så vi havde så altså to dumme år der, hvor jeg er dumme, fordi det var også lærerigt. Ja. Men to år, hvor vi, hvor vi ikke turde sætte barn højt nok, hvor vi ikke havde, vi havde ikke tillid nok til til det her projekt, vi, vi havde ikke tillid nok til os selv. For det så, så det er noget med at sætte barn højt, det er noget med at fokusere på det, man godt kan, altså du vil ja. blive god til det, man godt kan lide, fordi så er der ja. noget passion og noget motivation og sådan noget. Ja. have et godt produkt kunne jeg forestille mig. Men du sagde ja, ikke, at det var det men, vigtigste. Det tror jeg, altså... Man kunne på mod, det er vigtigere. I dag, vi har ikke, Vi, havde ikke, vi startede med et sådan et blue, og vi havde en idé om et marked i starten, hvor vi kom med noget nyt til markedet, med det her automatisk mekanisk ure i en billig prisklasse. Ja. Så det differencierede vi os på. Men der gik jo <coughs> ikke lang tid fra, at vi solgte det samme, som alle andre også solgte. Så det var ikke produktet, vi vandt på. Det derfor, vi var ikke iværksætter. Vi har ikke sat noget... I jeg, jeg, følte dengang, og det føler jeg stadig i den værksted, der er der opfinder noget nyt, eller gør noget andet, eller kommer med et nyt produkt til markedet, eller noget software til service. Men, men, vi var jo bare en online-spiller, ligesom de andre. Der var 10 andre ligesom os, ja. med de samme produkter. Hvad gjorde så, at vi differencierede os for dem? Altså, der var vidderligt 6-7 andre i vores størrelse, der solgte præcis de samme varer, som også kun var online. Ja. Det er svært at sige det i dag. Ja. Hvorfor er vi her? Hvorfor er de ikke? Jeg tror på, at da de fik de første pumpvejen, der ved jeg, hvorfor nogen nogle af dem gav op. Ja. Jeg tror på at nogle af dem, de, de turde ikke sæt, de turde ikke prioritere, de turde ikke gå ind i det med, mm. altså, all in er år ikke, men de, de, de turde ikke nok, og de satte heller ikke bare en højde. Men der er måske også det med at kigge tilbage på sit proof of concept, fordi ja. at, du ved, når jeg er blevet i tvivl om mit eget produkt, så kigger ja. jeg altid, okay, så er mit status quo der at sige, okay, lød der er et proof of concept. Altså, så, ja. så, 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 længe du har et proof of concept, så kan du jo skalere dit tal, eller du kan også få det til at blive dårligere. Du kan gå den ene eller den anden vej, mm. men lad os prøve at se, hvordan får vi lavet mere selv, salg, ja. eksempelvis. Ikke? Ja. Så hvis jeg skal opsmille, så vil jeg sige, at tro på at barn højere. Mm. Ja. Find en god partner, det betyder også noget. Mm. Det, det, hvis, man, hvis, man, kan, hvis man kan finde en god partner, og sammen kan sætte nogle ambitiøse mål, hvor man tør at drømme lidt, ja. og så går jeg lidt tilbage til at så start. Start stadig i de små. Vi har altid været konservative, når vi har investeret. Og så har vi altid haft en plan for, hvordan vi kan skalere det hurtigt. Og så har vi haft nogle, nogle drømme, nogle mål. Ja. Så vi havde et sted, vi kunne komme hen. Men vi har aldrig, når vi startede et marked, vi startede op i Norge i, i 19, det var, vi har aldrig startet med at kæmpe cash Nej. Vi har altid startet ekstremt forsigtigt ud med et mål om at skulle break even på vores EBITDA allerede efter 3-5-6 måneder. Så finder ud af, hvordan navigerer vi i den her nye setting. Præcis. Ja. Og, og, det er jo som, det rigtigt eller forkert. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke svare på det. Hvis vi har brugt 5 millioner i Norge på, den, på det første år på, på markedsføring, på push-markedsføring, havde vi så været 10 gange så store i dag. Måske. Men det vi gjorde, det var, at vi vidste, at vi kunne tjene penge på det. Så vi vidste, at vi havde en sund forretning samtidig. Og det var igen, så er vi lidt tilbage til sådan, det var det, der var vigtigt for, at vi kunne gå i seng om aftenen og være glade og tilfredse og, øh, og have tillid til, at vi har truffet de rigtige beslutninger. Ja. Så det har altid været sådan lidt konservativt i vores investeringstilgang. Det er, mm. at vi vil gerne tjene penge. Mm. Ikke fordi, at det er i sig selv, fordi jeg tror også på, at vi kunne... Altså, med kunne lægge en strategi, det tror jeg godt på, at vi kunne. Vi kunne lægge en strategi, hvor vi skulle tage penge de næste tre år, ja. og så tjene fem gange så mange penge i 2027, eller 2028. Mm. Er I glade i dag? Jeg synes, jeg, jeg, synes, vi, jeg, er i hvert fald et rigtig godt sted. Og jeg ja. tør også godt sige på at han er også et godt sted. Jeg synes, vi, vi brænder for os arbejde. Jeg synes, vi er et godt sted med forretningen. Ja. Vi elsker at komme på arbejde. Ja. Jeg elsker min job. Ja. Og jeg, jeg, er lidt tilbage til det med at mærke efter, at altså, mandag morgen, den er fed. Jeg glæder mig sgu til at komme tilbage på pinden. Fedt. Jeg synes, jeg har nogle fede kolleger og en fed arbejdsplads. Og det betyder i dag mindst lige så meget, som hvordan vi har lykkes som arbejdsplads. Men det der med at have det rigtige miljø, de rigtige folk omkring dig, mm. det giver rigtig meget energi. Jamen, jeg tror, Kasper Disse, med det så vil jeg sige tak, fordi du gad at kigge forbi. Det var rigtig hyggeligt at snakke med dig. Det var en fornøjelse. Fedt, jeg håber, du har lyst til at komme forbi en anden gang. Meget gerne. Vi ses. Det gør vi. Hey. Hej.